Montering af de lodrette skinner. Det første man gør er at sætte fjederbeslagene på med de medfølgende skruer. Derefter, når det er gjort på begge skinner, går man over og mærker det op, hvor man er nøje med, at det skal være i vatter. Det skal passe med, at den sorte list går her til kanten af muren, hvor det bløde gummi er lige lidt udenfor. Og der er så også en skinne hernede i bunden, som skal gå ind til kanten der og tilsvarende i den anden side. Når det er gjort og mærket op, tager man skinnerne af igen og laver hullerne til ravplæksen. Der bruges 10 mm hul. Derefter skal afplukkes i, og man monterer skinnerne, ligesom man er opmærket i vatter.